siger ja til din fest, til kærlighed siger hun nej. Olivia, hun lukker ikke nogen ind i sit hjerte, heller ikke dig. Du kan næsten se det på dig, verden er ikke noget. De siger om hjerte og drømmer. Hun siger det super snart, kom og tag mig væk og fra. Væk før natten er omme, hun tager en del tid, tager et shot mere. Der er ingen, der holder tårnet tilbage. Det vi har i år, det er fortsættelse af det, vi lavede sidste år. Det er en oplevelse for os, for vores mærker og ikke mindst vores kunder, at få lov til at komme på Børsen og få mulighed for at se alle de fantastiske nyheder, alle de fantastiske sjældne ting, som man ikke ser normalt i Danmark, præsenteret på én gang i to dage med 1600 gæster. Ja, det er helt fantastisk. Fantastiske rammer, fantastiske stykker legetøj, man kan gå og kigge på, og meget specielle små retter, man får lov at smage. Altså, alt i alt en udsøgt oplevelse, vil jeg sige. Jamen, jeg oplever en fantastisk stemning og en masse mennesker, som er kommet for at dele denne her passion omkring vores produkter, som vi har i Klarlund. Tusind tak, fordi vi har måttet spille et par sange med dig. Kom så.